Ja, jeg hedder så Jakob Meins og er fra Ramsborg Byrådgivning. Og jeg hedder Claus, er fra et senefilm, der hedder Trusters, hvor jeg vil fortælle om de erfaringer, vi har derfra, og hvordan vi kan bruge dem i byggebranchen. Og inden vi kommer til Kvistgård-byggeriet, så vil jeg lige lave en hurtig gennemgang af mit selskab, Ramsborg Byrådgivning. Fordi jeg vil rigtig gerne lave innovation i byggebranchen. Og det har jeg arbejdet med, eller opad, siden jeg blev færdig som ingeniør i 95. Og jeg synes, jeg ville benytte lejligheden til lige at runde den del også for at vise, at det vi lavede i Kvistgård i 2007-2008, det var ikke grebet ud af luften. Vi havde en del erfaring, som vi byggede vores løsninger på og vores byggesystem på, selvom vi kom i store problemer. Jeg er uddannet fra DTU, er akademiingeniør fra 1995. Og det siger jeg, fordi da jeg blev færdig i 95, der kunne man på skolen ikke finde en PC. Man kunne ikke komme til et tekstbehandlingsprogram, man kunne ikke finde et Excel-regneark, man kunne ikke tage et kursus i AutoCAD på ingeniørskolen. Og vi skrev arbejdsprojekt om opfindelser, mig og en studiekammerat. Og man kunne ikke tage et kursus i patenter, eller i vækst, eller innovation, eller noget som helst på DTU. Jeg synes, jeg fik en uambitiøs uddannelse. Det var okay. Jeg synes, den var uambitiøs, og det var i hvert fald ikke en uddannelse, som lærte mig at skabe arbejdspladser, eller finde nye produkter. Så når man arbejder med innovation i byggebranchen, så er det nærmest på trods af sin uddannelse, og ikke på grund af sin uddannelse. Jeg ved, at det er ikke alle, der deler min holdning til uddannelse, men jeg synes, den var okay, men den var uambitiøs.